Nej, i New York, der går jeg ind i en bydel, som jeg er helt vild med, ligesom i København, det er op i Vesterbro, Frederiksberg, Nørrebro og sådan noget der. Så er der, bor der forskellige mennesker, de forskellige steder, det afspejler lidt stederne også. Jeg er helt vild med Nørrebro, har boet på Jægersborggade de sidste 2,5 år, blev desværre blevet nødt til at flytte til lidt mere borgerligt, det sidder inde på Vesterbro. Men det er også rigtig fint. Jeg vil dog håbe, at jeg en eller anden dag kan komme tilbage til Jægersborggade. For det er der, jeg har skrevet rigtig mange af de her sange, det var lidt i hvert fald. Men i New York kom jeg ind i en bydel, der hedder Williamsburg, som bare var totalt white. Der var gamle hippier og vinylplader og sort-hvide billeder, og der blev røget lidt. Fjollet tog bakke rundt omkring, og der var bare en mega loose surferstemning, som jeg bare tænkte, det er meget fedt det her. Så sad jeg i sådan en café, der faktisk er surfcafé, jeg fik nogle øl, og jeg blev lidt snallerede, og solen skinnede, og der var en smuk pige, og jeg tænkte, her kunne jeg sgu godt sidde her resten af dagen. Det ville være fint. Det var der. Ja. Det var der. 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 Det Heldigvis har de taget plade nummer 2 lidt, den er blevet spillet pænt meget i landsdækkende position. Men nej, herinde synger vi med, det bliver ikke optaget nogen steder, så kast jer ud i det for helvede. Nej, tak for i aften. Det har været sindssygt fedt at blive for. Bliv hængende til en bajer bagefter, og køb for fanden den plade her. Tusind tak. Oh,
Tusind tak for at komme. Find mig på Facebook, alt det der.